Hej igen. Nu er jeg her med en ny video. Og jeg har skrevet en plade, som jeg vil holde mig lidt til. Øh, Jeg har primært taget udgangspunkt i mine egne erfaringer, og hvordan jeg ser på tingene. Ja. Så kære du, vi lever i en tid lige nu, hvor vi på mange måder kan blive udfordret. Det kan være på det rent fysiske plan, at vi oplever udfordringer i forhold til vores arbejde, i forhold til vores boligsituation, i forhold til vores krop og vores helbred. Eller det kan være på det rent følelsesmæssige plan, i forhold til vores relationer, vi bliver udfordret, og det kan være nære som fjerne relationer, eller det kan være, at nogle gamle følelser, vi har haft gemt væk, kommer op til overfladen og ligesom står der og skriger på at blive kigget på og transformeret. Det kan også være, at vi oplever at blive konfronteret med nogle mønstre, vi sidder fast i, og som kan have sin rod helt tilbage i vores slægt. Vi kan også føle usikkerhed og afmagt og angst for alt det, der sker ude omkring os i verden lige nu, i forhold til politik, økonomi, naturkatastrofer, krige, oprør osv. Og hvordan skal vi så håndtere alt det, vi kan blive udfordret af? Jeg tror på, at uanset hvad vi oplever, så er der aldrig noget af det, der sker imod os. Så sker det alt sammen for os. Og hvad mener jeg med det? Jeg mener, at vi er så meget mere, end vi ofte tror, og end vi aner. Jeg tror, vi er sjælelige væsener. Og jeg tror, at vi er her for at lære. Og at vi ikke altid er i stand til at se og forstå det større billede i det, vi oplever. Sådan at når vi oplever noget i vores liv, som udfordrer os, så tror jeg, at det kommer til os som en mulighed for, at vi kan vokse, for at vi kan lære noget, eller for at vi kan åbne noget mere ind i os. Så i stedet for, at vi møder det, der udfordrer os med, at vi siger, jamen hvorfor mig? Eller hvorfor lige det her? Og hvorfor lige nu skal det ske for mig? At vi så i stedet for tager et lille skridt tilbage og ser på det fra et lidt højere perspektiv, og i stedet for at spørge os selv, hvad er det mon, at det her, det vil lære mig? Og hvordan kan det få mig til at vokse som menneske? At se, at det er en mulighed for at udvikle vores kapacitet til at elske, vores kapacitet til at tilgive, og vores kapacitet til at føle empati og medfølelse med andre, eller hvad det nu ellers måtte være. Det er der for at lære os. Undskyld, jeg mistede teksten her. Fordi hvis man kan sige, hvis livets virkelige formål er at lære, og det tror jeg, at det er, så befordrer enhver situation, som vi kommer til at stå i, den befordrer muligheden for at lære noget på et dybere plan. Muligheden for at åbne op
til et sted, hvor vi er endnu tættere på det guddommelige. Kan man også sige muligheden for at åbne op for, at vi kan blive endnu mere vores virkelige jeg. Og måske kan vores evne til at føle medfølelse og sympati for andre, måske kan den blive mere ubetinget. Dermed ikke være sagt, at udfordringer i livet er lette. Langt fra. Jeg ved på egen krop, og på det jeg har oplevet i mit liv, hvor svært det kan være, og hvor sorgfuldt det kan være. Alligevel vil jeg sige, at uanset om det som sker syntes svært og uden mening, så tror jeg, at der bag det alt sammen findes en højere mening med det. Det betyder ikke, at du skal negligere det du føler, når du bliver udfordret. At du skal afvise eller benægte eller lukke af for det. Men det betyder heller ikke, at du i frustration skal lade det gå ud over nogle andre. Vi har det med at projicere, når vi bliver frustrerede, vrede, ked af det, de andres skyld, eller hvad vi nu kan finde på i forhold til at komme det ud. Min erfaring og det jeg oplever, det er, at når vi kan stå og rumme det, altså at vi kan åbne os op for at tillade følelsen at være der. Acceptere, at det er sådan her, det er for mig lige nu, uanset hvor svært det er. Og kan jeg omfavne og favne det, og kan jeg åbne mit hjerte og tage det helt herind, så er min erfaring, at så er der rigtig meget, der lige så stille forvandler sig. At det slipper det tag, det har i mig. Og at jeg ud af det oplever at få en form for indsigt i, hvad er det, det her vil mig? Hvad er det, det her vil lære mig? Eller åbne op i mig? Det betyder selvfølgelig ikke, at du skal acceptere hverken overgreb eller voldelig adfærd. Så hvis vi kan møde vores udfordringer i livet, som beskrevet, så er der en mulighed for, at vi, som jeg sagde før, kan opleve, at vi får en indsigt i, hvorfor vi er i den situation, vi er i, og hvordan kan vi vokse ud af den. En form for en dybere forståelse af, hvorfor netop du og jeg skal opleve det. At øve sig i at møde livet sådan, det er en stor gave for mig. Og det er en stor gave til vækst for mig. Og det har hjulpet mig til at møde livet. Uanset hvad så livet byder mig. At møde det med en større tillid, tryghed og ro. Og en tro på, at jeg ikke har noget at frygte. Det skaber fred indeni i en tid med uro og kaos. Må du finde tillid og ro og fred, uanset hvad. Det er mit ønske for dig.